Hej, jeg hedder Næsgrænder Madsen, og jeg vil gerne sige noget om ensomhed og samskabelse. Ensomhed er en af de problematikker, som man kan sige, der virkelig sætter fokus på, hvad det er, samskabelse kan. En kommune kan tage mange initiativer imod ensomhed, men man kan sige, at lige meget, hvor meget man egentlig sætter en person betalt ved siden af dig, for at du ikke skal være ensom, kommer man så af med sin ensomhed. Her er der nogle andre ting, der skal på spil. Det er civilsamfundet. Og det næste, man siger, det er jo, det er de frivillige, der skal gå ind og gøre noget. Og de frivillige kan gøre en stor del her. Men på den anden side, så har det stadigvæk den der smag af, at den frivillige ikke kommer sådan, fordi de gerne vil. Er det egentlig, fordi det er dig, de vil besøge, eller er det, fordi de vil være frivillige? Her kommer aktørperspektivet ind i forhold til at komme af med ensomhed. Det er en del af samskabelse. Og derfor har jeg taget den her bog med, hvor Allan er i. Og Allan, han er en del af et værested. Han er faktisk en af dem, der organiserer og kører det her værested. Og det betyder, at han er aktør i det. Og det gør, at han holder op med at være ensom, fordi han skal derned og sørge for, at tingene er i orden på værestedet. Så han bliver også en del af det på en anden måde, fordi han skal være det. Og hvis han en dag ikke møder op, så er der en masse folk, der tænker, hvor bliver Allan af? Og tager kontakt til ham. Så samskabelse har denne her aktørperspektiv, der gør, at vi kan komme af med ensomheden på en anden måde, end dem, som vi først lige tænker. Potentialet i samskabelse viser sig virkelig her.